give en kæmpe stor hånd til Ole Kok Hansen, Bobo Moreno og Bo Stief. Mange tak. Tak skal I have, og velkommen til. Fantastisk, at I gider at tilbringe en aften her sammen med os, i stedet for at sidde derhjemme og få catchet op på alle de der Netflix-ting, som jo også skal passes. Ej, det er meget dejligt. Vi har 4 aftener herinde mellem jul og nytår. Det her, det er vores tredje. Og for hver aften, der bliver det bare bedre og bedre, så I skulle faktisk have været her i morgen. Der piker vi. Nej. You want me to speak English? No, really? Well, most of the music is in English. So, yeah, we'll see. Well, it's raining, you know, and we don't like that. It's very normal here in Denmark. Vi bryder os ikke om det. So here's a song about that. I can't stand the rain against my window, bringing back sweet memories. I can't stand the rain against my window when she ain't here with me. Hey, window pane, do you remember how sweet it used to be? When we were together, everything was so grand. Oh. Now that we parted, there's this one sound that I just can't stand. I can't stand the rain. Back sweet memories. Hey, window pane, do you remember how sweet it used to be? Alone with the pillow where her head used to lay. Yeah, you know it brings back such sweet.
memory. I can't stand the rain against my window. Oh, oh, no. When she ain't here with me. Hey, rain, get off of my window. Hey, rain, get off of my window. Hey, rain. Hey, rain. Hey, rain. Hey, rain. Tak skal I have. Vi spiller jo mange forskellige ting. We play a lot of different songs. We never play the same song twice. That's how we do it here in Denmark. It's very clear our love is here to stay. Not for a year, but forever and a day. The radio and the telephone and the movies that we know may just be passing fences, and in time they go. But oh my dear, our love is here to stay. Together we're going a long way. In time the Rockies may crumble, Gibraltar may tumble, they're only made of clay. But our love is here to stay. Ooh, it's very clear that our love is here to stay. And not for a year, but forever and a day. Telephones and the movies that we know may just be passing fences, and in time they go. But oh my dear, our love is here to stay. Together we're going a long way. Rockies may crumble, Gibraltar may tumble, they're only made of clay. But our love is here to stay. Thank you.
It's very clear our love is here to stay. Not for a year, but forever and a day. The radio, the iPhones, and Netflix that we know, they're all passing fences, and in time they. But oh my dear, our love is here to stay. Together we're going a long way. In time the Rockies crumble, Gibraltar tumble, they're all in made of clay. But our love, I mean our love, our love is here to stay. Ole og Bo. Bandet med de mange ord. Der er mange ord i. Den næste sang, The Next Song, er skrevet af, is written by Henry Mancini. Henry Mancini. Det er en meget, meget smuk ballade, som jeg ved ikke, om I kender den. Han har også skrevet Moon River, og har han ikke? Jo, han har. Days of Wine, Wine of, hvad? Days of Whining, Whining Roses. Jeg kommer aldrig helt til at finde ud af, hvad den hedder. Men, den her er meget, meget smuk, men der er ikke så mange, der har hørt den før, tror jeg. Vi har lavet en hel CD med, som hedder det, som den her sang hedder. This song is called Dreamsville. In Dreamsville,
Time is new. We're here to love. We can see the rest of the world below us from our pink cloud. There's no boundary to this magic land. As we go exploring hand in hand in dreamy dreams, far away and here. We can see the rest of the world below us from our pink cloud. There's no boundaries to this magic land. As we go exploring in Dreamsville, far away, and here we love. Tak. Dreamsville. Kendte I godt den? Godt. Jamen, det er meget fint at ramme nogle sange ind imellem, som man ikke hører hele tiden, men som stadig er gode. Det er ikke helt nemt.
Nu skal vi høre noget andet her. Okay, godt. Der er en dansk oversættelse til det næste nummer, som jeg har hørt i radioen. Det er ikke fordi, jeg vil synge den. Jeg synes bare, det var sjov. Den hedder, på dansk hedder den 1000 måder at slå op på. Og det synes jeg er måske lidt mange måder. Når man tænker på, at i den oprindelige sang, der var det kun 50 ways. Og i selve sangen bliver der kun nævnt faktisk fire måder at slå op på. Så det er en grov overdrivelse, men jeg synes, det passer godt med 1000 måder. Stavelserne er rigtige og sådan. Men det er mange måder at slå op på. So, this song is very famous for its drum track. Yes. And I'm sure that when we play it, you can hear it in your head. The problem is all inside your head, she said to me. The answer is easy if you take it logically. I'd like to help you in your struggle to be free. There must be 50 ways to leave your lover. She said it's really not my habit to intrude, but furthermore, I hope my meaning won't be lost or misconstrued, so I repeat myself at the risk of being cruel. There must be 50 ways to leave your lover. 50 ways to leave your lover. Just slip out the back, Jack. Make a new plan, stay. You don't need to be coy, Roy. Listen to me. Hop on the bus, Gus. You don't need to discuss much. Just drop off the key, Lee. And get yourself free now. Slip out the back, Jack. Make a new plan, stay. You don't need to be coy, Roy. Listen to me now. Hop on the bus. You don't need to discuss much. Just drop off the key, Lee. And get yourself free. Said it grieves me so to see you in such pain. I wish there was something I could do to make you smile again. And I said, I appreciate that. Would you please explain about the 50 ways? She said, why don't we both just sleep on it tonight? And I believe in the morning you begin to see the light. Then she kissed me and I realized she probably was right. There must be 50 ways to leave your lover. 50 ways to leave your lover. Just slip out the bag, Jack. Make a new plan, stay. You don't need to be coy, Roy. Listen to me now. Just hop on the bus, Gus. You don't need to discuss bus. Just drop off the key and get yourself free, yeah. Slip out the back, Jack. Make a new plan, stand. You don't need to be caught, right? No, listen to me, yeah. Hop on the bus, Gus. You don't need to discuss, but just drop off the key and get yourself free. Now get out the back, Jack. Make a new plan, stay. No need to be coy, Roy, but just listen to me now. Hop on the bus. You don't need to discuss, but to drop off the key, Leah, and get yourself half a ring.
Tusind tak. Den næste sang, the next song. Curtis Mayfield har skrevet den her. Ja, I kan godt huske Curtis Mayfield. Okay. Nej, men hvorfor skulle I ikke kunne det? The Impressions, fantastisk vokalgruppe med Curtis Mayfield, udviklede sig som soloartist og sangskriver op gennem 70'erne. Og ja, måske, jeg ved ikke, om han var en lille smule underkendt i forhold til, hvor fantastisk han var. Hvad ved jeg. Men i hvert fald her kommer en meget, meget fin sang, som handler om, at man skal opføre sig ordentligt her i livet, for ellers kommer man ikke med toget. Man kommer ikke med det store tog. Det tog, som kører og samler alle dem op, som har opført sig ordentligt. Det her, det er større end julemanden. Det er simpelthen regnskabets time. Og alle de, som bare ragede til sig og sørgede for at hytte sine egne hele tiden, de kommer ikke med toget. Men her kommer den. People Get Ready. Og nummeret hedder People Get Ready. There's a train coming. You don't need no baggage. You just get on board. All you need is faith to hear the diesels humming. You don't need no ticket. You just thank the Lord. Get ready for the train to Jordan, picking up passengers from coast to coast. Faith is the key that opens the doors, just boredom. There's a room for all among the love. For the hopeless sinner who would hurt all mankind just to save his own. Have pity on those whose chances grow thinner. For there's no hiding place against the kingdom's throne. No. Baggage, you just get on board. All you need is faith. Open the doors and board them, yeah. You don't need a ticket. You just thank the Lord. Whoa, whoa, whoa. People get ready. There's a train coming. You don't need no baggage, you just get on board. All you need is faith to hear the diesels humming. You don't need a ticket, you just thank the Lord. No, you don't need a ticket, you just thank the Lord.
You just thank the der har arrangeret det. Nu kommer der noget, som er skrevet af en belgisk musiker. Og dem var der ikke så mange af, men Toots Thielemans var faktisk belgier. Og det er sjovt, ting kommer og går. Og når de først går, så kommer de sjældent tilbage. For eksempel jazzklubber, de åbner, de lukker. Det sker meget, meget, meget sjældent, at der går 30 år, og så åbner jazzklubben igen det samme sted. Men det er altså det her steds historie. De der 30 år imellem, det var bare midlertidigt. Det var bare midlertidigt. Marta tilbage i 50'erne og 60'erne og 70'erne, det var jo legeplads for de her to herrer her, som spilte meget af deres ungdom herinde ved at spille for næsten ingen penge med nogle amerikanere, som ja, som var gode, og de kom herinde hele tiden. Men de var gode. Der er billeder af dem. All those guys, for you Americans down there, you paying attention? Jeg siger, look at those pictures up there. If you recognize any of the musicians over there, each and every one of them, these guys have backed at one point or several points, toured with, played in this very spot for many, many years. So there's a lot of history here. Yeah, which is interesting. So now, it's a special place actually. Montmartre was the hub for all the Americans who had to leave the States for one reason or another. They came over here. They came here and they lived like kings. But Toots Thielemans, he was Belgian, but he played here, I suspect. He must have played here. And we're not going to play one of his songs. It's a blues, but it's not the kind of blues that you sing when you're down and your wife just left you and you lost your job. It's not that kind of blues. It's more refined. It's up here. It's a thinking man's blues. It's called Bluesette. Yes. Cry, don't you fret, you can bet one lucky day you'll awaken and your blues will be forsaken. Some lucky day lovely love will come your way. If there is love in your heart to share, dear Bluesette, don't despair. Some blue boy is waiting just like you to find a someone to be true to. Two loving arms you can nestle in to stay. Get set, Bluesette, true love is coming. Your lonely heart soon will be humming. Thank you.
Listen to your honor. Have you heard the news yet? Love is round the corner. Love wrapped in rainbows and tied with pink ribbons. To make your next springtime your gold wedding ring time. Don't you pout, don't you cry, don't you fret. Good times are coming, blues head. Poor little sad little blue, blues head. Oh, don't you cry, don't you fret. You can bet one lucky day you'll awaken and your blues will be forsaken. Some lucky day lovey love will come your way. That magic day may be today. Blueset. And now, Bo and I, we're going to play Alone Together. And the song we're going to play is Alone Together. Alone Together. Beyond the crowd, above the world, we're not too proud to cling together. We are strong as long as we're together. Alone together. The blind the starless night, we're not in vain, for we're together, and what is there to fear, together. Our love is as deep as the sea. Our love is as deep as a love can be, and we can weather the great unknown when we're alone. As deep as the sea.
Our love is as deep as a love should be, and we can weather the great unknown when tak. Thank you. Den næste sang, the next song, is a Beatles song. And the Beatles, as we know, they were these four guys from Liverpool who they almost made it, you know. They came so close to really break through. But something was holding them back, and we, in this band, we have a theory about what that might be that prevented them from really making the big time, you know, the all the big money and all that. But we have a sort of a recipe for how you play a Beatles song so it could be the most commercial version of it. First of all, a Beatles song is typically very short. It's too short. 2 minutes, 15 seconds, something like that. We're going to change that. We're going to make a very long version of a Beatles song. And it's going to have some of the things that women really love, which is bass solos and scat solos and Ole Kock Hansen. Yeah. Oh, women love Ole Kock Hansen. So this is what the Beatles could have sounded like. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get home to you and find the things you did do, it makes me feel alright. You know I work all day to get you money to buy you things, but it's worth it just to hear you say, I'm gonna give you everything. So why on earth should I moan when I get you alone? I'm gonna feel alright when I'm home. Everything seems to be right. Whoa, so right. When I'm home, I'm feeling you pulling me tight. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like long. All right.
Dum ba dum di di ba da ba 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 di da da ba dum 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 di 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 Put it in the day, put it in the day, put it in the day, do it in the day, do it in the day, do it in the day, and then it'll be, but who knows what I'm with, your heart out, George Martin. Should be sleeping like
driving long. And when I get home to you and find the things you do, it makes me feel alright. It's been a hard day and night, and I feel alright. It's been a hard day and I feel alright. Tak skal I have. Ole Kock Hansen, Bo Stief, Bobo Moreno. Mange tak.
og spiller jazz i natteregn på Jammers Plads. I spotlight af den sene bys små strejfald søgende taxalys. Han spiller østers, en herlig. Han spiller tvillys melankoli. Han skodder smøgnerne når hest. That's life. I Romanum Est. Hjem mod Vemods appetit. Mens daggry spejles i dråbeglas af tusind regnperlers munkeglas. Jazz på Jammers Plads. Tak skal I have. Så nu skal jeg sige til jer, at vi er i virkeligheden kun en opvarmningsband. Fordi Maja Sofie, denne dags star, kommer selv på scenen bagefter. Så kan I roligt slappe af, mens vi ævler løs. Så det er bare at drikke noget rødvin og fise udenfor. Nej, det er den kedelige opvarmning, og vi skal bare have noget tid til at gå, indtil Maja Sofie er klar. Og så skulle jeg måske lige sige, at det har været en rigtig, rigtig stor fornøjelse for mig at arbejde sammen med Maja Sofie her faktisk det sidste års tid på en bog. Men det endte så med, at jeg sammen med Morten Umf Langkilde her gik hen og lavede en CD, hvor de her numre er fra. Og så lod Maja Sofie sig inspirere af numrene på CD'en, og det er faktisk grunden til hele dagens udstilling, at hun har forgrebet sig på det, vi har gjort. Det er virkelig nedrigt på en eller anden måde. Og jeg vil sidde og råbe buh, mens hun går på og musicerer her lige om lidt. Jamen, det er en fanisering, eller er det en pladeudgivelse, eller er det en performance, eller er der to plader, og der er nogle malerier, og så er der også en bog, eller er der to bøger? Ja, hvad er det egentlig, det handler om? Nu starter jeg først med Maja. Ja, men jeg kan godt forstå, at du er forvirret, Henrik, fordi at der er gang i rigtig mange ting. Jamen, det er jo faktisk lige præcis, hvad det er, det han nævnte der. Ja, så vi behøver slet ikke at fortsætte. Var det rigtigt, det jeg sagde? Nej, det var så, jamen, puh, det var sgu dejligt at være. Nej. Men det er også, hvis vi nu skal være helt nøgterne, så synes jeg også, at det er en fanisering, først og fremmest. Fordi hele omdrejningspunktet, for at vi er her i dag, det er jo Majas billeder. De andre ting, at vi så, at Maja og Rune er her, det er jo fordi, det er billeder inspireret af vores CD, så er det jo helt naturligt, at vi spiller her. Og så har jeg lavet noget musik sammen med Maja, så derfor spiller vi også, og derfor er der også pladevis. Men omdrejningspunktet, det er udstillingen og billederne. Det vil jeg sige, det er derfor, vi er her. Men billederne, det handler jo om... hvad handler de om? Jamen, altså det hele er startet for et års tid siden, hvor Rune og jeg, vi er begyndt et samarbejde omkring en voksenbog, en novellebog for voksne, som Rune kan få lov til at fortælle lidt om. Men så, når jeg har siddet og arbejdet på den der bog, så har jeg også lyttet til Kidegås Om, og så har billederne ligesom taget en helt anden drejning, som blev til det her. Som blev noget, der lå uden for bogen. Ja. Så det kan være, du vil fortælle lidt om bogen. Jamen, bogprojektet er jo i virkeligheden opstået på den måde, at
Jamen, jeg så Maja Sofie på Facebook og nogle af hendes billeder og blev fascineret af det, hun lavede, fordi jeg synes, det er enormt sprudlende og meget, meget kreativt og åbent og anderledes end alt muligt andet. Og så fik jeg lyst til at skrive historier til nogle af de billeder. Og Maja, hun synes, gudskelov, at det var sjovt at lave billeder til nogle af mine historier. Så det har vi så gjort lidt på skift. Og så er det så i virkeligheden endt med en stor bog, jeg arbejder på nu sammen med en række danske kunstnere, hvor jeg fortæller historier. Men billederne er der først i nogle tilfælde. Jeg vil ikke ride på nogle dogmer. I visse tilfælde er historien der faktisk før billederne. Men for det meste er billederne der først, og så skriver jeg historier til billederne. Nå, det kunne være, at vi skulle tage et nummer mere i en helt anden stil. Det hedder Svalegang på Tjørnegade. Maja Sofie og gå rundt med en pegepind, mens vi fremfører numrene her, fordi der findes jo faktisk her på udstillingen et billede til hvert eneste af de her numre. Så jeg ved ikke, Maja Sofie, kunne du ikke pegepind eller tage den frem eller jo. Gå rundt med den eller et eller andet? Nå, ellers skal jeg også selv finde dem bagefter, fordi teksterne sidder faktisk ved siden af, så det kan lade sig give sig. Når du nu skriver en historie til et billede, så er der noget på billedet, og så opfinder du historien til det. Nu kan jeg se, der er noget med nogle dyr, og er det eventyr? De her billeder, som Maja udstiller her, de er jo lavet direkte til, de er lavet til teksterne fra CD'en, som så i øvrigt kommer til at gå igen i bogen, så alt går igen alle steder. Men det er jo Majas fri fantasi ud fra mine tekster, og det synes jeg jo er skideskab, fordi det bliver noget helt, helt andet, og det giver nogle nye vinkler ind til ordene, og det gør det mere levende og mere åbent, og det giver det vinger på en eller anden måde. Derfor synes jeg, det er en enormt sjov fusion af tekst og ord og billeder. Jeg vil egentlig gerne lige sådan, hvad handler historien egentlig lidt sådan lidt mere indgående sådan, altså nu har jeg ikke læst bogen, men jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om den, hvad historien egentlig går ud på.
Ja, nu skal vi jo lige passe på, fordi der er både en bog og en CD involveret, så jeg synes jo i virkeligheden, det er teksterne til CD'en, som hedder Kidegaards Umf, og det er den, jeg har lavet sammen med Morten Umf Langkilde. Og der er det i virkeligheden en blanding af... Der var lige en fyr, der kom hen til mig og sagde, at han havde en onkel, der arbejdede som kunstmaler i Tyskland i 20'erne og 30'erne, hvor de kørte kabaret og det vilde liv og ligesom... havde en masse melodier, der gik mod nazismen, og havde, ja, var vågnet til klokken 5 om natten, og sad og drak og malede og fortalte hinanden historier. Og han har oppe på sit loft en samling af den der onkels digte på tysk, der aldrig nogensinde har været offentliggjort før, og jeg er jo helt vild efter at få fingre i det, fordi det er sådan noget, jeg elsker. Det er lige præcis den der skæve, lidt anderledes, lidt barokke stil. Jeg er vild med den, ligesom alle de amerikanske digtere derfra 70'erne, 60'erne, slutningen af 60'erne, 70'erne. Der er nogle stilarter, jeg er helt vild med, og sådan er CD'en langt hen ad vejen også. Den er lidt grotesk og meget anderledes. Næste nummer handler om en mus. Det er et grusomt nummer, hvis titel er tysk, og hedder Maus im Herz. Den historie, jeg nu vil fortælle jer, begyndte på en dag, hvor mit sind var gråsort af giftstoffer og dumsmarte reklamer. Kræftlotterier, fedtprocenter, levebrødspolitikere. Kræftlotterier, fedtprocenter, levebrødspolitikere, gift. Jeg fortalte det til min nabo på den modsatte side af opgangen. Dit hjerte er blevet mus, sagde hun. Må tage ud til Dr. Niemann. Han ved alt om den slags. Jeg tog omgående afsted. Villaen var stor og lå tilbage i truppen bag et hældende lænetræ. Hun havde skåret bakken af langs jorden og skåret hjerter og sjofle over med knive. I entréen hang et skilt med krabilleret emalje og påskriften Dr. Nikolaus Niemann, Maus im Herz, første sal. Næve og snirkeltrappe vundede sig under min skridt. Langs opgangen hang der hundreder af gamle stik i guldrammer. Uddrivelsen af paradiset, Atlantis, undergang, den russiske vinterkrig. I vinterværelset var tæpperne tunge, stolene med svært pys, og tapeternes fuldstige blomstermønstre med hvide firkanter, hvor billeder engang havde hængt. Jeg greb i en perlebroderet klokkestreng og hørte det knældre svagt langt inde bag dobbeltdørene i rummets modsatte ende. Så stod han foran mig. Dr. Niemann var været nær de 90. Hans hår hang langt og snedigt ned om de benede skuldre. Han førte mig til enden af en dunkel gang og ind i et værelse fyldt med besynderlige apparater. Sænkede svingarme og metalliske plader over min krop og mine øjne. Jeg virvlede rundt i en kulsort nat og skreg i rejse. Da jeg vågnede, så jeg for første gang mig selv. I min mund boede en mus, der råbte, pas på! I mine fødder to, der skreg, bliv hjemme! I mine hænder to, der vinede, ræk ikke ud! I min hals to, der pip, ånd ikke ind. Døde mus var stablet i mine ører, hvor de til stadighed formerede sig, så en lyd slap ind. De trak mine skuldre op ad mod kæberne. De trak mit bryst indad mod ryggen. Døde mus var stablet i den hule ryggrad, hvor de rødnede op lidt til marv. De blev rødderne af mine hår, til de blev hvide. De fældede til mine drømme blev grå. De kriblede i mine ben op og ned, op og ned, op og ned, til mine skridt blev forvirret. Deres laksorte øjne knistrede af frygtsomt begær. Der virvledes jeg rundt på ny. Og da jeg lang tid efter vågnede, opdagede jeg, at jeg selv var blevet en mus blandt de andre mus. Jeg var sulten, så jeg åd min hjerne.
Jeg åd mine navle og mine tæer. Ja, jeg åd min lever, mine tarme, mine fødder og mine arme, min næse, mine ører, hele mit hoved. Og så gik jeg ud i verden, lykkelig, iført min nye skikkelse. Indtil den dag i dag, hvor jeg åd mit hjerte og døde af fryd. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at jeg synes, det er sådan lidt eventyragtigt og lidt sådan fabelagt, fabler og sådan, altså, kan det blive, ja, er det helt forkert? Nej, det er det selvfølgelig ikke, fordi det er jo også en del af det, men i virkeligheden er alle fortællinger er jo på en måde en fabel hele vores liv. Bare du ser TV-avisen, er det en fabel, fordi den er, der er klippet og kottet og formet om på nyhederne alle mulige steder, så alt er i virkeligheden en fabel. Og det er også lidt, der ligger i den der groteske måde at genfortælle virkeligheden på, at vi opfatter ikke virkeligheden. Vi opfatter ikke så meget af verden i vores dagligdag. Vi har så travlt med vores 10.000 små gøremål selv, og så glemmer vi lige at tage det store blik på og opleve, at det skulle da i virkeligheden en fantastisk verden, vi lever i. Hold da kæft, der sker noget, som jeg ikke lige havde regnet ud på forhånd. Og jeg kan godt lide at få folk derud. Og det synes jeg, Majas billeder er rigtig gode til, og jeg synes, Mortens musik er formidabel til at komme over de grænser der. Jeg vil bare sige, der er gang i fantasien, ikke? Det næste nummer, det hedder På sommerfuglens vinger, og det er for totalt at skifte stemning. Det foregår en forårsdag ude på en eng. Jeg tog mine sommerfugle vinger på og fløj forbi dig en forårsdag på en af dem. Snodede væk og det gjødernes drøm. Jeg så, at du smilede, og det drev mig ganske ud af kurs. Mit hjerte slog i 12-tonetakt. Jeg var en sommerfugl, looping the loop. Jeg var tosset. Jeg var tiret. Jeg var fiberhed, forblændet og forrygt. Jeg forsøgte at lande på dine røde, bløde læber. Poppelpilen så, at jeg tabte min sidste forstand, mens den spejlede sig i bækkens klare vand. Med min honningnektar og snabel, der var skabt til blomsterkys, forsøgte jeg i denne sære fabel at kysse din mund. Jeg forsøgte at give din rosenmund et snabelkys med smæk. Der skreg du, åh, det kilder. Så slog du mig irriteret ihjel med din fine lille hånd og smed mig i bækken. Nu driver jeg forelsket i bækkens klare vand. To løse hvide vinger på vej mod havet. Rigtig meget tak, David. CD'en er jo, startede vi med at indspille for 2,5 år siden. Den udkom her i foråret. Som siger, CD'en er et afsluttet projekt, som så har affødt de her billeder senere hen. Men da Rune og jeg, vi lavede den CD sammen, så startede det med, at Rune han havde lagt en video op på sin Facebook-væg, som var sådan et gammelt soul-nummer, som hed Let's Work Together. Og så følte jeg mig usædvanligt kæk den dag, så der skrev jeg, hey, det kan vi da godt. Og så spredte jeg et link til Høgsbro, som et andet projekt, jeg laver. Og så synes Rune, det var fedt. Og så mødtes vi hjemme hos mig og drak noget kaffe, og Rune snakkede lidt i en mikrofon. Og det gjorde vi så et par gange. Og så sendte jeg nogle, altså så indspillede Rune sin vokal hos mig, og så har jeg bygget musik
op omkring det, sammen med en kammerat, jeg har oppe i Finland, som hedder Timo Vurpola, som har været ind over halvdelen af numrene. Og så sendte de numre tilbage til Rune, og først så sagde han, det der, det er for rocket, det kan jeg ikke med. Der var det simpelthen for pænt, og så tænkte jeg, okay, hvis det er sådan, han vil have den, så skal han godt nok få den. Og så tænkte jeg bare, så er der ikke noget filter, så er det bare, hvor vil det her hen? Det var den ting, Rune han sagde undervejs, hvor vil det hen? Og det har jeg så hivet med ind over indspillingerne. Bare fuldt idéer, og så satte på, at de endte et godt sted. Og så er de bare endt et sted, som varmer rigtig godt om Rune og jeg. Og begge to, synes jeg. Altså, det klæder både... ordene klæder musikken, og musikken klæder ordene. Altså, det er et lykkeligt ægteskab. Ja. Nu skal vi jo snart have Maja Sofie på, så jeg tror, vi lige må give vores største hit. Det er vores hitnummer. Op til der. Tak, Morten. Ja, selv tak. Morten Ulf Langkilde! Ja, men vi vil give vores hitnummer, der hedder slet og ret Ullen som et får. Rygret som en tissel, hjernet som en sten. Tråden og tænders knissel sat på lange stankeben. Ledende for løse filten alt for hård. Hjertet i kommøse ulden som et får. Ulden som et får. Ulden som et får. Brællemand på glat is, skøjter uden ben, sidelands og skvatvis gennem hverdags odysseen. Kriblende og piblende med smertefulde stik, bobler han i underfældets indestængte lag. Tilrende og krybende med pulsen og med prik, ønsker han beslutsomt kun at komme for en dag. Jeg vil føde som livstrik en stramme drabant. Jeg vil gå uden klæder og sko. Jeg vil synge en solo så højt og så klart, at mørke min mumlende siger, mit stjernelys gnistrende driftsapparat, mit 100 oktavers klaver. Mit trutte og trætte og trylle og tro, og vokse mig ganske akut. Det kraft eksploderer med mere og gro, det knalder som kugler og krudt. Jeg vil fri, jeg vil surfe til søs. Jeg vil lårklaske lutre så lige. Jeg vil smage forandringens vulmende kys. Jeg vil sanse det store bergske. Det store bergske. Det store bergske. Ulden som et får. Ulden som et får. Ulden som et får. Ulden som et får. Det er min skæbne. Ulden som et får. Det er Maja Sofies skæbne. Ulden som et får. Det er Morten Ulf Langkildes skæbne. Ulden som et får. Lad os lige få det på plads på det rene. Hvad er jeres? Der er nogle billeder, og så er der nogle udgivelser. Og der er en bog og to CD'er. Er det? Der er en digital EP med Maja S., som er Maja Sofie, udsendt på et pladselskab, jeg har, der hedder Mabel & Label. Så er der en fysisk CD, udsendt af forlaget Avart, som nu hører under forlaget Tillerup, som er Kidegods Umf, som kom i april måned. Så er der et bogprojekt, som Rune har på vej, sammen med et hav af folk, som det må du heller lige sige. Ja, som hedder Noveller. Ikke noveller, men noveller. Og det er noget i kommende, og så er der de her billeder. Så det er vel de fire dele, der er i det. Så har vi bare et enkelt nummer tilbage på programmet, inden vi begynder at gå og lede efter de billeder, der hører til nummerne.
Og det er et nummer, som jeg faktisk kun har optrådt med en enkelt gang ude på Christiania, da vi debuterede med vores CD og spillede allerførste gang. Så jeg kender ikke underlægget, men nu må vi jo se, hvad jeg kan gøre ved det. Er det meningen, jeg skal kende det, eller? Du har ikke taget noget her? Jeg henter bare noget fra nettet der. Ja, nå, det er fint. Ja. Okay. Jamen, vi kører. Ja, du er klar? Ja. Husker dig, frøken urørlig, fordi du har vinger af dag. Og pigerne sød, du medgørlig, kan løfte dem og stikke af. Vi griber dig med mine arme,
var gået i går. Slå smut i lidt efter lidt charme. Relax i din strømmende hår. Jeg gav dig mit ærlige hjerte og modtog dit smirende nej. Men fandens fortryllende er det, når bare jeg fik det af dig. Har tænktet en vise i vinden, den fløjter for tomtet forbi. Og kysser dig flygtigt på kinden, og sukker der sætter dig fri. Den dag hvor du plages af pligter og taber en drøm eller to, så husk du er ven med en digter i vinterblå nat sommer sko. De hengemte drømme bliver vette og blålys bedårende du. Men frostklare stjernelys nætter for os der tager gribe dem nu. Ude han kan noget med noget tryllestøv og noget, og så kaster han lidt tryllestøv hister her, og så lige pludselig har jeg lavet en EP med Morten om Flankilde, som har produceret og spiller guitar. Og Jakob Dyre, som har spillet guitar på alle numrene faktisk også. Jamen så har jeg ladet mig inspirere af både Runes tekster, men også Mortens fede beats og skramlede lyd, og det er rigtig, rigtig fedt. Så det har været sådan flere bogprojekter, eller flere projekter på én gang. Og da jeg snakkede med Rune her til morgen, så spurgte han sådan, jamen vil det så sige, at du både har arbejdet på bogen og på billeder, og du går også i skole, og du er også mor? Ja. Sleep.
mit musikprojekt med Morten. Altså, det er mine egne sange, som Morten har produceret og også hjulpet til med altså, han har spillet guitar på numrene også og har arrangeret dem. Og Jakob Dyring, som også spillede, har spillet på CD'en også. Jamen, det er en fanisering, eller er det en pladeudgivelse, eller er det en performance, eller er der to plader, og der er nogle malerier, og så er der også en bog, eller er der to bøger? Ja, hvad er det egentlig, det handler om? Nu starter jeg først med Maja. Ja, men jeg kan godt forstå, at du er forvirret, Henrik, fordi at der er gang i rigtig mange ting. Jamen, det er jo faktisk lige præcis, hvad det er, det han nævnte der. Ja, så vi behøver slet ikke at fortsætte. Var det rigtigt, det jeg sagde? Det var så, jamen, puh, det var sgu dejligt at være. Men det er også, hvis vi nu skal være helt nøgterne, så synes jeg også, at det er en fanisering, først og fremmest. Fordi hele omdrejningspunktet, for at vi er her i dag, det er jo Majas billeder. De andre ting, at vi så, at Maja og Rune er her, det er jo fordi, det er billeder inspireret af vores CD, så er det jo helt naturligt, at vi spiller her. Og så har jeg lavet noget musik sammen med Maja, så derfor spiller vi også, og derfor er det også pladevis. Men omdrejningspunktet, det er udstillingen og billederne. Det vil jeg sige, det er derfor, vi er her. Men billederne, det handler jo om... hvad handler de om? Jamen, altså det hele er startet for et års tid siden, hvor Rune og jeg, vi er begyndt et samarbejde omkring en voksenbog, en novellebog for voksne, som Rune kan få lov til at fortælle lidt om. Men så, når jeg har siddet og arbejdet på den der bog, så har jeg også lyttet til Kide Gås Om, og så har billederne ligesom taget en helt anden drejning, som blev til det her. Som blev noget, der lå uden for bogen. Ja. Så det kan være, du vil fortælle lidt om bogen. Jamen, bogprojektet er jo i virkeligheden opstået på den måde, at jeg så Maja Sofie på Facebook, og nogle af hendes billeder, og blev fascineret af det, hun lavede, fordi jeg synes, det er enormt sprudlende og meget, meget kreativt og åbent og anderledes end alt muligt andet. Og så fik jeg lyst til at skrive historier til nogle af de billeder. Og Maja, hun synes, gudskelov, at det var sjovt at lave billeder til nogle af mine historier. Så det har vi så gjort lidt på skift. Og så er det så i virkeligheden endt med en stor bog, jeg arbejder på nu, sammen med en række danske kunstnere, hvor jeg fortæller historier. Men billederne er der først i nogle tilfælde. Jeg vil ikke ride på nogle dogmer. I visse tilfælde er historien der faktisk før billederne. Men for det meste er billederne der først, og så skriver jeg historier til billederne. Now it's so
I'm a very bad girl, do what you want me to. Frankly, my dear, don't give a damn what you say. The lady don't give a damn. I'm a very bad girl, I see it scares you. Maybe my heritage will fuck you up one day. Historie til et billede, så er der noget på billedet, så opfinder du historien til det. Nu kan jeg se, der er noget med nogle dyr, og er det eventyr? De her billeder, som Maja udstiller her, de er jo lavet direkte til, de er lavet til teksterne fra CD'en, som så i øvrigt kommer til at gå igen i bogen, så alt går igen alle steder. Men det er jo Majas fri fantasi ud fra mine tekster, og det synes jeg jo er skideskab, fordi det bliver noget helt, helt andet, og det giver nogle nye vinkler ind til ordene, og det gør det mere levende og mere åbent, og det giver det vinger på en eller anden måde. Derfor synes jeg, det er en enormt sjov fusion af tekst og ord og billeder. Med Maja, der tænker jeg, der kom Maja med de her sange, vokaler, klaver, hvor kan man tage den hen? Og så synes jeg bare, der skulle være noget, skulle være sådan noget lidt sydamerikansk, lidt temperament og lidt ekstra meget kvinde i det, og det skulle ikke gå hen og blive sådan et eller andet fesenpop. Det ville ikke passe til Majas personlighed. Så det er bare, jeg tror bare, jeg har prøvet at finde Maja i hendes nummer. Men du har lavet melodierne? Sådan, eller sådan. Ja, jeg har skrevet musik og sange, eller teksterne til. Men jeg tror, at det der sådan er fælles for alle de her projekter på kryds og tværs, det er også sådan en eller anden kunstnerisk kemi. Eller vi har meget samme arbejdsgang, har jeg indtryk af. Altså Rune og jeg, vi har ikke mødtes ret mange gange, men har bombarderet hinanden med mails og Facebook-beskeder. Og det har jo været alt fra, hvis man har haft en eller anden syret drøm, som blev nødt til at blive til et billede. Eller, altså vi har jo arbejdet meget på hovedet. Jeg har jo ikke haft en tekst at forholde mig til at starte med. Men det har jeg til den her fanisering. Men det startede egentlig med, at vi arbejdede helt på hovedet. At jeg malede, og Rune skrev til. Så nu har vi så vendt det på hovedet igen med den her fanisering, hvor jeg har nogle konkrete tekster, og jeg har Mortens musik, som så er blevet til den her fanisering. Men det er, altså, det er jo, der skal en eller anden enighed til, om hvad er det for et projekt, vi arbejder med, og hvordan man arbejder. Vi er alle tre arbejdsheste. Helt vildt. Vi har bare ikke snakket om det. Nej. Det er jo ikke sådan, vi har ikke sat os ned og lavet nogle regler. Det er bare sådan en af de der projekter, hvor den ene ting afføder den anden, og man er sådan helt rolig i det, fordi vi ved godt, at der er ikke nogen, der træder ind kunstnerisk over tæerne, fordi vi ved jo godt, hvor vi vil hen. Så det er bare sådan noget med at bare lade sin den andel, man har i værket, lade den flyde med, hvad de andre gør ved det, fordi de gør bare noget godt. Altså det er sådan den tryggeste kreative proces, noget, du ved. Så står man her, og så er der malerier, smukke malerier på væggen. Hvor kom de fra? Men det er bare fordi, vi sidder i den samme startboks eller sådan noget. Det er fantastisk at være en del af. Secure with you by my side.
totale EP med Maja S., som er Maja Sofie, udsendt på et pladselskab, jeg har, der hedder Mabel & Label. Så er der en fysisk CD, udsendt af forlaget Avart, som nu hører under forlaget Tellerup, som er Kidegods Rumpf, som kom i april måned. Så er der et bogprojekt, som Rune har på vej, sammen med et hav af folk, som det må du heller lige sige. Ja, som hedder Noveller. Ikke noveller, men noveller. Og det er noget i kommende, og så er der de her billeder. Så det er vel de fire dele, der er i det. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke på, jeg synes, det er sådan lidt eventyragtigt, og lidt sådan fabelagt, fabler og sådan. Altså, kan det være? Ja. Er det helt forkert? Nej, det er det selvfølgelig ikke, fordi det er jo også en del af det. Men i virkeligheden er alle fortællinger er jo på en måde en fabel hele vores liv. Bare du ser TV-avisen, er det en fabel, fordi der er klippet og kottet og formet om på nyhederne alle mulige steder. Så alt er i virkeligheden en fabel. Og det er også lidt, der ligger i den der groteske måde at genfortælle virkeligheden på, at vi opfatter ikke virkeligheden. Vi opfatter ikke så meget af verden i vores dagligdag. Vi har så travlt med vores 10.000 små gøremål selv, og så glemmer vi lige at tage det store blik på og opleve, at det skulle da i virkeligheden en fantastisk verden, vi lever i. Hold da kæft, der sker noget, som jeg ikke lige havde regnet ud på forhånd. Og jeg kan godt lide at få folk derud. Og det synes jeg, Majas billeder er rigtig gode til, og jeg synes, Mortens musik er formidabel til at komme over de grænser der. Det er flot, synes jeg. Det er noget andet end sidste gang. Nej, det er det ikke. Det her er den første udstilling. Ja.
Mm.